Så gik 2023, chef. Bum. Blinker man lige med øjnene, så var det også der. Har du egentlig sådan en nytårsforsæt, du altid bare rulle med? Ja, det er det samme hver år. Lidt mindre gas næste år, eller? Ja. Ja, er det gået godt indtil videre? Nej, det går helt fedt. Det er altid, du ved, tage det lidt mere roligt, rejse lidt mere, måske købe færre biler. Nej, det ved jeg ikke. Nej, jeg har ikke sådan rigtigt. Men det er tit sådan, at jeg tænker, nu skal jeg huske lige at spise lidt sundere. Nej, ja, der er så meget. Ja, men ikke sådan rigtigt. Hvad med dig? Ja, jamen, det er sådan lidt mindre gas på, og det er jo gået helvede til i 42 år, og det er også okay, så det, ja. Det bliver jo ikke bedre. Nej, så det, så det du tænker næste år, det er, at du godt tænker dig at give den lidt mindre gas. Nej, den skal en på skallen næste år. Fandme have en på skallen næste år. Ja. Sådan ægte. 2023, chef. Altså, der er noget, vi bliver nødt til at tale lidt om. Ja, ja. Noget, vi lige skal tale om først. Okay. Altså, jeg fik jo sådan et memo om, at jeg skulle have festligt tøj, nytårstøj på. Ja. A+. Så kommer du i kontorartikelsælger outfittet. Altså. Jamen, det er det eneste, jeg har arbejdstøv, og så har jeg det, festtøj. Jeg kan sætte. Ja, det, jeg har ikke andet. Ja. Og så noget andet, vi begyndte at tale om, det er jo, at Lauke har jo været så sød, så han ved godt, vel lige rigtigt at rigge an. Og vi er jo så i, hvad for en år er vi i? Jamen, er vi 80? Jeg kan ikke engang se det. Er vi 84. Hold da ferie. Ja, tiden går. Så er jeg altså ved at være gammel. Ja, 6.000 og noget år. You had one job, Lauke. Ja, helt ærligt. Jeg synes, dit 2023 har været rimelig sindssygt på bilfronten. Mit? Ja. Nå, okay. Der har godt nok været noget igennem på Rene Varmels bilkonto. Ja, er det ikke for sindssygt? Og det er, jeg kan faktisk ikke huske, hvad jeg har haft. Så må jeg sgu bare have Marco Polo'en, for jeg nu ved, at du synes er fed. Og det er ligesom det, der er det eneste, der er til rådighed lige nu. Ja, Marco Polo'en er da pisse fed. Den er da ægte fed. Ja! Yes, who's back, man? Jeg kunne simpelthen ikke... Jeg kunne mærke... Ej, du savnede den. Så den var selv, så kunne jeg mærke, at det skal ske igen. Porsche. Cayman. GT4. En Ford Mondeo ST. Hvad sker der for dig? Skal du med og køre noget af det mest ambitiøse, hvor der nogensinde er rullet ud af Ford-fabrikkerne? Jeg har købt en bil, og den skal jeg have hentet i dag. I 96. 2004. Yeeha! Min daily driver, en F80 M3'er. Det her er en 30-jarig edition. Så det kaldte du på en tur i Alpinaen. Den har heller ikke været ude at køre langt endnu, mens jeg har haft den. Så det er det, vi gør lige nu. Jeg har fået sådan en VW Touareg, så jeg har fået sådan en gammelfars bil. Jamen, der har været gang i den der. Ja, det var der. Meget mindre gang i den med mig. Kørte 63 SAMG det meste af året, og så lykkedes det jo. Så... Audi RS6 C8. Ja, det kører bare. Ja, det gør det. Og så er der sket noget i Hyre en Cars format. Det har vi blevet kontinuerligt med at lave podcast. Ja, det har vi fået styr på. Og det kan I lide derude. Det er jo sådan her i Danmark, der er det 10.000 podcasts. Ja, det er helt en pisse, det er der. 10.000? Ja. På 5 millioner, altså 10.000, der bliver lavet i Danmark? Ja, 10.000 danske podcasts. Så det der, man siger med, at alle har en podcast, det er rigtigt? Det er fandme tæt på. Kæft for sindssygt. Men der er jo sådan en top 200 liste, sådan en chartliste på Spotify, og den har vi været på i 25 uger, må det være nu. Jo. Og det fortsætter, du ved, fordi I kan lide det. Det er vi rigtig glade for. René, vi skal tale om 2024. Ja. Bilkaos. Fortsæt. Ja, jamen det tænker jeg, det gør, fordi det er, altså det er jo i skrivende stund, skulle jeg sige. I talende stund, der sidder vi jo sådan set nu her, og jeg har lige fået at vide, at jeg kan afhente min nyindkøbte GT3 i Silkeborg. Og jeg har også købt en bil i England, som kan nøjagtigt det samme som GT3'eren. Manuel gear, bagstræk. To sæder, højre styret. Det, ja. Ja, det er jeg altså ikke. Så jo, jeg tænker bare, altså, nu er jeg bare i gang. Jamen, jeg glæder mig til at stå lidt på sidelinjen. Der var man godt blive også første gang, det var til motorshow i Herning. Første weekend i februar, motorshow, supercross, koblet sammen. Der glæder vi os til at se jer. Det bliver rigtig, rigtig, rigtig fedt. Og så er der Alpetur, og der er autoshow, og vi kommer også til at holde træf. Jeg tror, at jeg kan sige, at 2024 bliver fuldstændig vanvittigt år. Men i forbindelse med det, der har jeg simpelthen valgt noget. Hvad har du valgt? Jeg har valgt at skrive en tale. Og den vil jeg så for til dig. Til mig? Altså... Og jeg læser op for jer. Altså sådan en... Det er meget nytårsagtigt. Det er meget nytårsagtigt. Og jeg troede lige, det var sådan en til mig, du ved. Tak fordi du har, René, fordi du i år har bare... Men det kunne du da godt have gjort.
Det kan jeg også. Du kan også bare lade som om, den er kun er til dig. Ej, sådan skal det ikke være. Jeg vil gerne dele. Den er spændt på at høre, Niels. Ja, så det tænker faktisk, for der er sådan en del i den lang. Men det er også okay. Jeg plejer jo, det er sådan, jeg læser ikke sådan ret mange tale op, men når jeg gør, så er det til mine børn, og det er til deres non-firmation, når jeg gør det. Og det plejer at give mig til at græde, og det håber jeg lidt, at jeg kan lade være med i dag. Ja, det bliver da kav, hvis du begynder at gøre. Det vil selv være kav. Jeg læser den op den her vej. Den er selvfølgelig også til dig. Er det okay? Ja, det er okay. Er du klar? Kun til mig. Fedrest en kunde var til mig. Men... Så er det nytår igen. Når vi hjælper hinanden, tændes der lys i mørket. Oven på et forrygende motorshow Herning tilbage i februar, reflekterer jeg over alle de søde mennesker, jeg mødte dernede. Udover at fortælle, at vi alle i Hejren Cars gjorde det godt, var der særlig én bemærkning, jeg hæftede mig ved. Mange sagde, tak for alt det, I gør for os. Noget større ros kan man næppe opnå. Ros for at gå mod strømmen. Ros for at ture at tage kampen. Kampen mod system, der ikke så lyst på det. Der ikke så lyst på det, vi jo er. Bilelskere. Oven på den weekend blev beslutningen truffet. Vi vil lave en medlemsklub. En klub, hvor vi i fællesskab står sammen. En klub, hvor vi kæmper for en unge knøs, der anklages for at larme for meget med sin bil og får en uretmæssig bøde. Vi får bøden annulleret, for det er det, vi står for. Vi står for at fastholde vores principper, for uden dem er vi vel intet. Vi står stærkt i dag, med et 4-siffret medlemsantal, der vokser dag for dag. Det gør mig stolt. Stolt og ydmyg. 2023 blev året, hvor Motorsportcenter Fyn den 10. maj atter kunne slå dørene op. Motorsportcenter Fyn var ramt i årevis af et system, der igen ikke kunne se vigtigheden af et sted, hvor bilfolket kunne mødes. I fællesskab stod vi igen sammen. Vi skrev Danmarks historie, da Sten Fredsø bad os om hjælp. Sten havde brug for høringssvar til kommunen. Med over 6.000 høringssvar var svar fra danske bilelskere helt klart. Ja, det er en god idé at have en motorbane. Vi er nydt enormt mange gode stunder hos Motorsport Fyn siden, og Sten takker alle jer for at komme forbi ham og støtte ham med kørsel på baneanlægget. Den 1. juni blev det dagen, hvor endnu en samarbejdspartner i Hejren Cars kom til. Engel Workwear vil gerne have et stort samarbejde. Vi er taknemmelige for alle jer, der tror på os. Uden samarbejdspartner som Engel Workwear, OK Benzin, Airtox, Toyo Tires, Stahlvilla Aftek, brancheorganisationen var året 2023 ikke blevet, som det blev. Tak. Aftek har for os været en ualmindelig spændende opgave. Aftek fortalte os, at alt for få valgte mekanikerfaget til. Jeg talte i går med Skjern Tekniske Skole, som med glæde kunne fortælle, at den problemstilling i den grad er løst. Blandt andet ved at takke Hejren Cars. Det vælter ind med unge mennesker på mekanikuddannelsen. Det kommer glad. Året 2023 blev også året, hvor elbilen i den grad kom ind i danskernes indkørsler. Vi har været noget vage omkring elbilen, for der må ikke ingen tvivl herske sig om, at vi elsker den fossile bil. Intet kan fascinere os mere end mekaniske ting, en fossil bil kan gøre ved os. Året 2024 bliver et spændende år. Et år, hvor vi skal lære noget om en masse biltyper. Det bliver også året, hvor vi vil med vores briller se på, hvad elbiler kan. Hejren Cars handler om bildiversitet. Vi hylder alle biler. Elbiler, turbobiler, V12'ere og alt det indimellem. Jeg tør godt sige, at vi lykkes. Hejren Cars er kommet for at blive. Vi er stolte, at vi hver uge laver indhold, I gider se. Tusind tak til alle jer, der følger med. Tak til Søens folk. Tak til de udsendte, der følger med. Tak til asfaltens folk. Tak til lastbilchaufførerne. Tak til alle jer, der elsker bilkulturen. Gud bevarer dansk bilkultur. Det var god, Niels. Skud ud. Sejt. Tak. Ja. Er vi så klar til at gå hjem og få festligt tøj på og holde nyheden? Jeg har sgu da festligt tøj på. Fedt, mand. Du kan bare tænke med at pimpe. Rigtig godt nytår!